Han er helt speciel, hvis jeg må sige det selv. For dig og jeg, vi elsker vores børn. Så skulle vi bruge lidt lys. Brune øjne leg, vi elsker vores børn. Og ingenting er givet, vi ønsker alle på, at de må få de ting, de ønsker sig. Om de 4 eller 60 har krøller eller ej. Det er din kæreste. Det er din kæreste. Det er ikke min. Det er længe siden, jeg var sammen med hende. Kan jeg få en? Jeg ved ikke, hvis det smitter. Tony, vi kan ikke høre dig. Det er længe siden, mand. Kom så. Vi elsker vores børn. Brune øjne leg. Hvor mange børn er det lige har? Er det kun det? et? Jeres børn. Jeg har spændbørn. Ting er givet. Vi håber alle på, at de må få de ting, de ønsker sig.